Kommer med tanken der. Ja, så er det. 3 store mænd til at holde ned i sengen. Nu gør ikke noget ondt med det. Nej. Nå. Ikke endnu. Du skal trykke. Ikke? Tandpasta. Og det er ikke fair, det synes jeg ikke er fair. Altså ikke tandpasta det der er på, men nu kan virkelig blive ondt dagen efter det der. Ja, det er jo meget ondt. Gør det ondt? Er det Jens? På? Nå. Han får tyndskid. Jamen det der, det er aloe vera. Så det betyder ikke noget. Det er godt. Aloe vera, aloe vera er altid godt. Jeg skal med til det her. Aloe vera er altid godt. Og det her der, man kan blive, hvad hedder det, økonomisk... Nej, det er nok økonomisk. Det er ikke økonomisk. Nu skal du ikke æde for meget. Jo, man kan blive et eller andet land inden for aloe vera. Ja. Man kan blive økonomisk uafhængig, hvis man bliver god til at sælge aloe vera. Ja. Og nej, det skal... Økonomisk uafhængig. Så, husk ikke... Hvis du går til at sælge aloe vera. Og det er jeg ikke. Nej, jamen det er rigtigt. Jeg har nogle tilbud allerede nu. Ja, men jeg var Larsen er jo på 60'er. Hvad med ham?